ikke særlig godt. Vi kan bestille. Jeg lægger selv ud. 50. Den har lidt. Den må du ikke gøre. Den har rullet, og den rullede lidt, og du slap den. Ja, det er også.36. Fire.
26. Sí. Nej, 6 hold spiller først stået. Nej, det var en 10. Hold spiller det rigtigt, det andet sted. Sands med timber. 34. Det gør jeg ikke, det der. Altså 52. Thank you.
6. Der har været nogen. Six or two. Tres. Seksoghalvtreds. Otteoghalvtreds. Tres. Tres.
Six and a half, yes. Vier, vier's. Four of yes. And fips. Yeah, fips. Order fips. To. Six. Six. Jordan. Ordet 20. Ja.
32. Six tonne. To altres. Oder altres. Tris. Tu alfias. Six and a half, yes. Yes. Two of yes. Okay, so you get me. Six.
94. Nur drei Fips. 2. Six. Fjorden. 22. 222. 4. 68. 8. 10. 70. 2. 6 of yours.
26. Så perfekt. Har det fedt. Jeg vil med lige til kanten af det hul der. 6. 36. 42. Helt 30. Two hundred. Sechsundfünfzig. Six. Six.
18. 56. Brian, for satan. 64. 70. 74. 80. Nah.
82. Bra spil. Brian 82. 26. Sejsten. Fire
kommer der 20. Yes. Six on yes. Femmes. Ja,
92. Six out of fips. Good. Et on a. Det var altså spillet på den første gang, Brian. Fire tyve. Order 2. Klar? Ja, klar. Ja. Det er ikke så meget.
46. Ej, ej. Kan jeg tage det? Lars, 128. Lige ind i den. 8. Ja. Ja, heldig. Skal jeg sætte dig lige med? Fint. Ja, jeg skulle bare komme ret. 16. Ja. Brian, 16. Hjemme bitte smule hårdere. Det der, det er sus. Ja, jeg skal låne hjælp. Det er begge ting. Lars, må jeg ikke. Thank you.
Er du færdig, Samir? Sorry. Er du færdig? Ja. Okay. Seisten. Seksogtyve. Tredje. Takes a time. VFR. Jo. Helpless. Vierhalbtres. Vierhalbtres.
56. Nej. Brian, 62. Tyve. Fireogtyve. Det er jeg ikke.
Åh, oh, Brian, for helvede. Skal han om? Ja. Nå. Du må spørge dommeren, om du må. Ja, kom igen. Fire. Fjorten. Fire. Seksogtyve. Toogtredive. Brian, 32.
6. Så. Hvor først skal jeg lige? Ja. Sejsten. Nej, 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 nej. Jeg kommer ikke, det stod. Lars, 20. Hvad skal jeg ikke ud over for? Hvor er det højere ved med? Fjorten. Tyve. Toogtredive. Han er ramt den anden. Seks og tredive. Nej, for satan. Vi er 36. Jeg kan lave 36. Jeg kan lave 36.
4. Så også kunne jeg gøre at spille med en lille smule tempo, så ville det være dejligt. Det må komme. 24. Det var da helt utroligt, jeg kan ikke gøre noget, jeg tænker. Nå, spiller jeg lige. Fire. Seksoghalvtreds. 60. Hold nu op, Lars. Jeg ser bare så ikke. Lars, 60. Jump.
rigtig, rigtig, rigtig god løsning. 8. Hvor er 20? Brian, hvordan er 20? Fanden kan jeg stå og brænde alt? Seks. Åh, den var stor. Den har fået en fald. Den er vildt i fald. Hvor er det? Jeg synes bare, der er stået ned, der er sådan en stor ud. Tredje gang, jeg kommer til skide hul der. Så jeg skulle prøve at sikre noget. Det bliver meget bedre. 24. Thank you.
altså 24. Måske for optimistisk. Det er hekserisk, vi bliver inde her. Ja. Fjorten. Seksten. Ikke for godt. 30. Brian, 42. Thank you.
Det bliver for stor, så nej. Lars, 0. Åh! Seks. Sixteen. Kan man tøste, ikke? Ja. 22. Hvor er det 20? Jeg er lykkelig for at lave 44 point, det er jo helt vildt. 44 er distance. Godt, Brian. Den bliver tynd, når den kommer. Hvor er det? Sejst. 20.
28. Jeg tror, jeg skulle få en udgjort. Det kan man vel også. 32. Yes. Tres. Fire-tres. Seksogtres. Nej. Det var utroligt. Sorry, Chris. Det var det. Er det det, jeg sagde, jeg lukker nu? 72. Og man laver så mange ting. Ja, kan man.
Så kan man love. Det jeg siger, jeg kan med i dag. Kan I ikke det? Nå. Jeg ved ikke, hvad der sker. 78. Jeg skulle lige have været. Jeg kan ikke komme til. Jeg kan ikke komme til. Ja, så kom. Det var sgu skidt.